Nu er lige alene B. Hvorfor er jeg alene B nu, altså? Jeg slapper bag, mand. Jeg skyder i en undergrund, så kan man ned og holde bag med rørt, så. Det er de 4 af. Flashbang. Kom B. Ja, vi har den ene. Hop, en. Throwing a grenade. Det mere. Så. Jamen, altså, hvad? Der er ikke nogen props her, altså. Altid. No props. Vi har bump. Ja, altså. Hvor er sidste hende? Ja, det tager jeg har ingen eneste bror. Den kommer sikkert op for A. Han er lige smoket her. Er det din smoke, Carl? Fuck, den er one-way. Lad os boost. Bedre de snakker dem der, vi spiller dem, eller hvad? Nej, ikke ja, vi skal jo booste over vinduet, din taber. Er du nede? Sæt dig. Det er one-way. Ej, han er under mig. No! What?